så i dag skal vi lave en awesome video. Kan du læse den første op for mig? Hvad er din yndlingstandpasta? Hvad er din yndlingstandpasta? Jeg bruger for det meste Colgate. Det er ikke svært. Jeg har ingen tænder. Så næste. Har I nogen fede smart nerds? Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad nerds er. Har du nogen idé om, hvad det er? Ja, det er jeg har været sammen med. Det er nerd. Den næste er fra André. Er du min bror? Ja, selvfølgelig er du min bro. Er du hans bro? Fanden nej. Men hey, du kan ikke bare bro betyder... Åh, din ven! Ja, du er meget tæt på. Selvfølgelig du er en ven. Okay, hvad med den næste fra? Sabrina. Jeg kan ikke læse den, hvad fanden. Tror I, at I fortsætter med de her awesome videoer i mange år? Selvfølgelig. Det skal bare køre. Er du forstået? Nej, du skal ikke grine, Christian. Når I flytter til Danmark, tager I så det virkelig skønne hjørne med? Holder vi dem her? Ja, jeg tror, I holder den her. Tror du ikke, vi skulle smide dem ud, fordi der er jo ikke... Nej, fordi vi har ingen penge, Christian. De bliver helt krølle, hvis vi tager dem med i en varevogn. Nej, jeg skal nok have en struer. Den næste er fra Jakob Jensen. Har I mødt nogen fans i England? Har vi... Hvorfor gemmer du dig bag mig? Du skal stå. Nej, for det er ingen plads til mig. Jamen, det er der da. Hold kæft. Flyt! Nej, ikke mig. Vi har da mødt nogen. Jo, hvem? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi har mødt nogen. Tror du, vi kommer til at møde nogen fans i Danmark? I Danmark? Hvad har du lavet? Jeg er da sikker på, at mange folk, som følger med i dag, vil være glade for at møde os. Os? Ja. Vil du gerne møde dem bag kameralinsen? Spørg også, hvor gammel vi eventuelt er. Det gør jeg. Ja. Det er ikke det er privat. Hvorfor skal jeg se? Jamen, det er bare et spørgsmål. Nej. Det går ikke. Hvad er vi her? Det er ikke noget med jeg og min private liv, Christian. Er det forstået? Ja. Nej, det går ikke, Christian. Jeg er 5, nej, Christian. Jeg er 22 år gammel. Hvor gammel er du? Jeg er 53. Undskyld. Jeg kan ikke huske. Jo. 53. Han spørger også, hvad kamera vi filmer med. Vi filmer med sådan en Sony-kamera, der står vist, at den har Cybershot. Og så spørger han os også, om, hvor er det... Og så spørger han os også om... Kan ikke snakke dansk for helvede! Og så spørger han os også om, hvor vi skal flytte hen. Skal vi komme på den, jeg ser, skal jeg gå derovre? Vil du gerne have, komme herover? Må jeg gerne det? Selvfølgelig. Ja, der er en plan. Vi skal bare se, hvad det foregår. Den næste er fra Maja Elsø. Et sprog, I gerne vil kunne tale flydende. Altså, jeg vil rigtig gerne kunne snakke maltetisk, fordi jeg har bedsteforældre og grandfætter og kusiner, som kommer fra det land. Har du eventuelt et sprog, du gerne vil kunne tale flydende? Dansk. Yep. Du klarer dig egentlig meget godt. Hva? Næste spørgsmål går på, tænker I på dansk eller engelsk? Jeg tænker på mig selv. Jeg tænker for det meste på dansk, når jeg er i dårlig humør. For det meste tænker jeg ellers på engelsk. Hvordan kan du tænke sådan, Christian? Det ved jeg ikke, det gør jeg bare. Lad mig ikke. Jeg tænker på dronning. På dansk? Hun er fandme dejlig. Tænker du på dansk eller engelsk? Jeg tænker på dansk, ja. Okay, jeg er meget gæren, men jeg tror ikke, det går okay. Har vi nogle sjove eller sære baner? Ja, jeg har mange. Hvad da? Jeg vil ikke sige. Bare kom med en. Det var engang, dengang jeg var lille, jeg pillede min næse meget. Ja, det var gang i den gang, men jeg holdt med den der. Og så den anden, det er når jeg låser døren, jeg skal kigge to gange. Og det er sådan ting, jeg keder. Jeg begav dem væk. Og så jeg tænkte på, når jeg kører bilen, og jeg fandt låst den der døren. Så sidder jeg og tjekker, om døren er åben, mens du kører. Ja, dagen, det bliver 35. Er der et ord og en sætning, vi siger til? Jeg siger for det meste, goddag, når jeg går hen og snakker til nogen. Hvad siger du? Nå, eller hvad? Det er sikkert, fordi du ikke fatter noget. Ja. Og så spørger hun også, hvordan vi har det. Ja, jeg har det godt. Jeg har det også rigtig godt. Har du det godt? Har du det godt? Jeg tror, hun nikker. Jeg kan ikke høre dig. Den næste er fra Majbrit. Majbrit. Glæder jeg til at se mig? Jeg gør i hvert fald. Gør du? Så når jeg kommer over og besøger mine venner, jeg elsker kartoffelmus. Du må hellere huske at lave noget kartoffelmus der. Og så jeg elsker frikadeller, og så hvad hedder den? Det er den der med ris, og så mælk, og så der ligger sådan en nap. Og ris eller mange? Ris er meget mange gange. Men jeg kan godt lide at se mine venner. Ja. Marvind! Den næste er fra Jonas Dalmose. Hydrogen brænder. Oxygen brænder. Hvorfor kan vand og H2O ikke brænde? Fordi jeg har været i skole, og det kan ikke brænde. Altså. Hvorfor kan det ikke det? Fordi jeg har prøvet. Du har prøvet det? Ja. Ved du, hvad han snakker om? Nej. Den næste er fra Martin Rantala. Oplæg. Hvad? Say that again. Martin Rantala. Martin Rantala. Er det en dessert? Han spørger, om vi har brug for en anden kameramand til at hjælpe med at filme vores videoer. Det bliver fedt. Hvis du har mulighed for at hjælpe os, så vil vi absolut gerne tage imod det tilbud. Ja, det bliver hyggeligt. Det gør det? Ja, og det bliver sådan der... Det bliver sådan en familie. Og når vi hygger sammen, og så det er den der, jeg savner, når jeg kommer til Danmark. Disney show. Ja. Ja, og jeg elsker Disney show. Jeg tror, han prøver at sige, at han glæder sig til at hygge sig med dig, Martin. Den næste er fra Mads Nissen Petersen. 20 sekunder. En gang til. Mads Nissen Petersen. Er det medicin? Har I nogle kvindelige venner? Jeg har et par stykker, men altså... Jeg har ikke.
Du har ikke? Nej. Hvorfor ikke? Jeg kunne mænd. Jeg har ikke tid. Jeg har kun min mor. Nej, hvad fanden? Nej! For helvede! For satan! Jeg betalte penge på det pis der. Yeah. Jesus Christ! Okay, den næste er fra Patrick Bonition, tror jeg han hedder. Kæft, det var ham her, Christian. Hvem? Patrick Bonition. Jeg kan ikke udtale hans navn. Christian, er det Disney show, eller hvad? Nej. Er det mennesker? Jeg kan ikke udtale dem. Ja, men det er ikke Betty fra Blue Beast, eller hvad? Jeg prøver. Han spørger, om vi begge er single. Hvorfor? Han spørger os bare. Ja, jeg er single. Og han er single. Ja. Men det er min søn. Jeg må tage min søn. Jeg må ikke tage min søn. Hvad er det? Det er en nøgler. Ja. Kald Niel. Okay, han spørger også, om vi godt kan lide at lave videoer. Selvfølgelig. Ja. Altså, ellers har vi jo ikke lavet det her nu. Hvad laver du? Jeg skal bare sige, at jeg skal lave video. Jeg og Christian, vi har haft det rigtig dårligt med damers. Og den der video, vi laver nu, det er ikke noget problem. Og vi hygger bare, vi driller bare. Vi har det sjovt, og så kører den. Ja, for det meste så elsker vi jo at lave videoer, fordi vi elsker at gøre andre til grin. Og kun på den sjove måde, fordi jeg elsker at få folk til at grine også. Vi laver mange videoer. Ja, forskellige videoer. Altså på det seneste har jeg lavet de fleste alene. Ja, alene? Jeg har for eksempel lavet top 5 blogger og top 5 musik, og jeg har lavet en gameplay, en video, jeg har lavet en liste. Nå, hold da! Jamen, hvor fanden har du været hen på det seneste? Du har bare sat den og lavet ingenting. Hvordan kan du elske at lave videoer, hvis du bare sidder derinde? Ja, er du færdig? Ja. Okay. Så har vi en fra Larwich Nørup Heisel. Hvis I bor i England, så ved I vel, hvad cricket er. Er det ikke en awesome sport? Ja, hvis du vil gerne sove. Okay, den næste er fra Markus Schack Abilskov. Hvorhen bor vi i England? Ah, jeg må se. Kan du bare sige byen, vi bor i? Ja, vi bor i Parkstown? Nej, nej, Buckingham Palace. Det er et meget fint sted i London, men så heldige er vi altså ikke. Vi bor i Parkstone, som ligger i Bournemouth lige syd for England, helt nede ved sydkysten. Det er eksempel. Hvordan skal jeg sige den? Jeg har allerede forklaret det. Det er ligesom, hvad hedder den kyst, du har i København, hvor der er rige mennesker? Ja, der er folk, der bor nede ved kysten, ved stranden, som er rige. Vi bor dernede. Vi bor helt nede ved sydkysten, så egentlig så er det bedre end London. Ja, det er lidt bedre. Det er ikke også bedre, men det er dem, der de bor for det bedre. Fordi jeg bor inde i lejlighed, og så er jeg ikke bedre end dem, der. Og så hvis jeg bliver bedre end dem, der, så bliver jeg glad. Okay, den næste der er... Oplæg. Skal jeg læse den, eller? Nej, jeg skal nok læse den. Okay, okay. Den næste er fra Boris Howen Hanbæk. Hvad laver I, når I ikke laver videoer? Hvad laver du? Hvad fanden det gør? Hvorfor skal han spørge sådan? Han spørger bare. De, han er interesseret. Min privat ly, er det forstået? Hvad jeg laver på video? Efter video, det er ikke noget med dig, gør. Det er... Okay? Hold kæft. Jeg går i toilet, ja. Come on, my heart. Er det det, du laver? Ja. Yeah. Okay. Jeg spiller meget golf i min fritid. Jeg spiller også meget computer, for eksempel. Hvad laver vi ellers? Hvad laver jeg? Går på arbejde. Ja, vi går på arbejde. Jeg spiller poker. Du spiller poker? Ja. Er det der, du er? Nej. Nej, vi laver ikke sådan lige ligesom de andre mennesker. Vi går på arbejde, klokken 6 vi spiser, så er jeg bad 2 timer, er det ikke det? Jo. Jeg vasker mit hår. Hår? Okay, den næste er fra Nicolas Takada Keller. Undskyld, migraine. Niklas! Takada Keller. Keller. Okay, hvad spørger han? Han spørger, hvad vil du mest? Se, hvem du bliver gift med, eller hvordan du dør? Hvordan skal jeg? Du skal bare svare, om du gerne vil se, hvem du bliver gift med, eller hvordan du dør. Hvordan jeg dør? Du vil gerne se, hvordan du dør? Ja. Fordi jeg har set, hvordan jeg skal gifte. Hvordan vil du så gerne dø, det jeg lige spørger om? Jeg vil gerne dø for sådan en heks. Fordi, er det ikke billigere? Om det er billigere, det ved jeg ikke. Ja, fordi i dag, Christian, hvis du døde i dag, du skal lave en fest. Jeg kan ikke forstå, hvorfor man skal lave fest, når det er døde. Og så du skal købe sådan en kasse, og du skal have en fri tid. Alle dem, man skal have en ferie i dag. Og så den anden ting, det er penge. Det er penge i affald. Det er derfor, jeg vil gerne brænde sådan en X. Den næste er fra Benjamin Jensen. Når I nu bor i England, og hvis I kan lide fodbold, hvem er det så, I følger med? Er det ikke Manchester United? Ja, hvor gammel jeg er. Jeg er i 1968.
Jeg har set en spil, og det var Manchester United, og den anden, det var sådan en tysk agay, Agay? Ja, jeg kan ikke kælde jer. You know, a team for my bror. Hjælp mig, hold mig! Et hold udefra. Kan I sige, jeg vil tænke? Et hold udefra. Ja! Okay. En af de ting, jeg elsker om dem her, det er fødselsdag. I dag er Christians fødselsdag. Hua, hua, hua. En second skum. En dejlig chokolade. Okay, jo. Til dig. En Christian og en lille en, en lille en. Hvad siger du? Jeg kan det da, lille en, en lille lille en. Okay, den næste er fra Katrine Holm Petersen. Undskyld mig, hvorfor er det så langt den der navn? Jamen, de har et mellemnavn. Så de har et fornavn, mellemnavn og efternavn. Det er på en England, hvor vi sagde, jeg siger, undskyld, men jeg skal lige sige noget, okay? Vi siger ligesom mig, jeg hedder Ray, full stop. Normalvis der tiltaler du heller ikke folk med deres fulde navn, men bare fordi... Men det er noget lort! Bare fordi, det er mig, der vælger det. Fordi jeg laver en video, okay, så vælger jeg bare at give det fulde navn for et shoutout. Ej, det er hyggeligt. Hun spørger, hvad er det bedste ved at lave videoer? Jeg har allerede nævnt det tidligere, at jeg kan godt lide at få folk til at grine, så det er absolut det, der er bedst ved mig ved at lave videoer. Jeg kan godt lide at hygge. Ja, hygge. Du kan godt lide at hygge dig med mig. Ja, og hygge med dig, og så lave din video. Den næste er fra Sasha Lindegaard Jespersen. Hun har spurgt os, om vi har en hobby. Jeg har en hobby. For eksempel, der spiller jeg golf i min fritid. Har du noget, du laver ud over arbejde og lave videoer? Ja, vasker op. Han vasker op efter mig. Ja, hver dag. Og så jeg går undskyld, og jeg går rain, jeg står støvsuger, og jeg vasker en undertøj. Og nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg laver det hele. Hey, den næste er fra Peter Christensen. Ja. Hvad er det pinligste, I har gjort eller oplevet? Pinligste? Hvad er det pinligste, vi har gjort eller oplevet? Jeg har faktisk en historie. For et par år siden, da jeg gik på handelsskolen, der cyklede jeg ind i en parkeret bil. Jeg sad fast i forhjul. Hvad har du for eksempel gjort? Jeg har været inde i dametoilet. Du har været i dametoilet? Ja, fordi jeg kan ikke læse, hvad står der på. Så jeg var inde i den anden. Og så den anden, jeg var i Danmark, dengang jeg kom til den sådan en rundkørsel. Yeah. Så jeg skulle køre den vej, men jeg kørte den anden vej to gange. To gange? Ja, og så mennesker, de kigge på mig, og jeg kan ikke finde ud af, hvad fanden kigge på mig på. Men du kører forkert mig! Den næste er fra Emil Krautmann. Krautmann. Hvordan bliver en busk født? Okay. Altså, man skal vel have et frø, man kaster i jorden, og så vokser den op, er det? Hvis du har noget peanuts hjem, og så åben vindue, og så smager den fra det vindue, og så i morgen, så bliver jeg fandme stor. Så hvis det kommer en, og pisse på den, så bliver det godt. Den næste er fra Mads Presfeldt. Dette er til Lord Christian Bruno. Er det ikke mærkeligt at filme sammen med din far? Ja, det er mærkeligt at være sammen med ham. Det er en god spørgsmål. Jamen, i den tid, hvor jeg har lavet videoer med ham, der har jeg faktisk godt kunne lide det. Kunne lide mig? Jeg kan godt lide at lave videoer med dig. Ja, vi har det sjovt. Vi har sådan en stærkt bånd med hinanden. Han vil gerne fyre mig. Det er lige mig, you know. Jeg kan filme som meget. Okay, den næste er fra Kasper Dam Olsen. Kan I danse en folkedans? Ja. Yeah. Fuck mig, det nej, jeg har ikke. Hva? Den næste er fra Ike Miller. Ike Miller? Ike Miller! Hvordan forestiller du dig, at dit bryllup bliver? Jeg forestiller mig, at man har sådan en lille pige, der går bagved. Med blomsterne. Med flot greb. Med et flot greb på blomsterne. Yeah. Så forestiller jeg mig, at bruden kommer ind og ser rigtig godt ud. Yeah, og, og så skal jeg selvfølgelig have... Hat. Jeg skal have en hat på. Ja, altså smart sko. Smart sko. Læderskjort. Læderskjort. Nej, det tror jeg ikke, Christian. Og så skal jeg have min bedste mand med mig. Ham, der sidder og er sammen med dig. Jeg ved ikke, hvad fanden nu det hedder på dansk. Oh. Og det skal være Anders. Altså dig, IQ, du skal sidde der. Du skal se rigtig fin ud. Så hvad så med mig? Hvad med dig? Du skal sidde nede på forreste række og bare klappe. Er det mig, jeg skal sige til dig? Du skal ikke gøre det, Gilden! Du bliver mig! Ikke Gilden! Du bliver fandme barn, Gilden! My Jesus Christ, get alive! Er vi nærmest der? Har vi snart der? Vi er der snart, ja. Den næste er fra jeg skal snart dansk. Den næste er fra Sofie B. Jensen. Hvis I skulle vælge et sprog, I kunne tale resten af livet, hvad skulle det være? Dansk. Du vil gerne snakke dansk, Frank? Jo, det er din bedste. Det er mange ord, jeg kan gå lige. Jeg kan dobbelt mus.
Altså, jeg vil gerne kunne snakke italiensk resten af mit liv. Jeg synes, det er et meget flot og interessant sprog. Yeah. Også fordi vi har mafierne dernede fra, så det ville jo være fedt at kunne snakke italiensk. Hvad siger du? Er det mennesker, du kender? Eller? Jeg kender dem alle sammen. Eller, altså, jeg kender ikke alle sammen, men de fleste af dem gør jeg. Den næste er fra Anne-Sophie Mosegaard Mikkelsen. Hold kæft, din store navn. Hun spørger, hvor vi er født henne. Du er født i Manchester. Nej, jeg er født min mor. Ja, men din mor... Altså, jeg kommer langt... Ude først? Nej, bin. Jeg kan ikke komme ud for helvede! Og jeg er født i Viborg. Så spørger hun også, hvorfor vi flytter tilbage til Danmark. Altså, jeg tror, grunden til det er, fordi største del af mine venner bor i Danmark. Og jeg savner meget min familie i Danmark. Mit liv vil være langt bedre i Danmark på mange måder. Hvad med dig? Altså, jeg kan ikke rigtig leve uden min far, så jeg værdsætter virkelig, at han følger med mig til Danmark. Holder RAC i live. RNC bliver det bedre. Han har også mange muligheder, han kan tage sig af i Danmark. Jeg ved ikke, hvorfor du rækker tunge. Nej, det er bare sjovt. Jeg prøver at være ærlig og insightsfuld, eller hvad det nu hedder. Ja. Hvad med mig? Hvad med dig? Så spørger hun også, hvad for noget musik vi godt kan lide. Jeg kan for eksempel godt lide R&B. Ja, der er en, der hedder Kim Larsen. Kim Larsen? Ja. Han er sjov. How many is left? Der er kun et par stykker tilbage. Den næste er fra Albert Dyrlund Jensen. Hvordan kan det være, at du er navnebrother med Christian Jensen? Det ved jeg ikke. Skæbnen har bare været god ved mig. Jeg er bare heldig. Ja. Yeah. Ved du, hvem Christian Jensen er? Nej. Okay, vi er der snart. Den næste er fra Nikolaj Zings Søndergaard. Hvordan er det at være YouTuber? Jeg tror allerede, vi har snakket om, at vi godt kan lide at lave videoer sammen, fordi vi er far og søn. Hvad er vores mål med YouTube? Jeg skal spørge dig. Nej, men bare svare spørgsmål. Fordi dig har lavet alt af vores arbejde. Det er ham der. Det er mig? Ja, det er dig. Hej! Og det er dig, skal se. Altså, jeg har sagt, at det er fordi, vi gerne kunne tænke os at gøre andre til grin. For at få folk til at grine. Altså, ikke noget ondt ment, men kan du så fortælle, hvordan vi startede med at lave YouTube? Fordi jeg så potentiale i min far. Jeg ved, han er god til at få folk til at grine, og jeg vil gerne have, at han kan vise, hvem han er. Jeg var stadig med i de første film overhovedet, men så men så fandt jeg så ud af, at det nu egentlig er meget sjovt at være med i videoer, så det blev bare til en ting mellem os. Han spørger os også om... Christian, er det tændt? Den er tændt. For helvede. Ja. Han spørger, hvorfor vi er så awesome. Awesome? Hvad betyder awesome? Awesome? Hvorfor er vi cool? Hvorfor er vi seje? Jeg er ikke cool, Christian. Jeg er fandme varm i den her værelse. Hvorfor er vi seje? Ja. Dør er låst. Vinduet er lukket. Jeg kan ikke drikke vand, right? Ja, men... For det første, jeg skal have lys for at kunne se, hvad jeg laver. For det andet, jeg vil ikke have vinduet åbent, så kan naboerne høre mig. Ja, men Peter, hvad kan det? Og du har et fjernsyn, der står tændt derinde. Du skal op ad vejen. Jamen, jeg gider bare ikke. Hvorfor er vi seje? Seje? Er det spørgsmål, hvor vi spørger om? Ja. Jeg ved ikke lige. Nej, men sådan er jeg, sådan er ham, sådan er vi. Så spørger han os også om... hvis svømning gør en tynd, hvad er der så sket med valer? Det går ikke på arbejde som os. Og sådan der, de spiser godt mad. Gør de det? Det er som fisk. Okay, den næste er fra Delverin Crystallic Vitas. Hvordan ser din fremtid... What a name! Okay, han spørger, hvordan ser din fremtid ud, og hvem ser du gerne omkring dig resten af dit liv? Jeg ser gerne min familie omkring mig. Jeg ser gerne et liv i Danmark, hvor jeg kan komme i en praktikplads for eksempel. Jeg kan komme videre med mine RNC-ting. Hvad med dig? Ja, du tager bare Day by day. Jeg laver planer. Jeg skal have sådan en kort fra Rina 1000. Og jeg skal til Belka. Okay, min kære far, nu er det den sidste, vi skal starte på. Kære far, øjeblik, kære far. Jeg siger bare kære far. Hvad fanden er det? Den sidste er fra Oscar K. Landmark. Hvor vil du allerhelst bo i verden? Altså, nu kommer jeg jo til at bo i Danmark, så det er jo selvfølgelig der, jeg helst gerne vil være lige nu i mit liv. Hvor kunne du helst forestille dig, at dit liv skulle være? Polen. I Polen? Ja. Hvorfor Polen? Og det er fordi, alle mennesker fra Polen, det bor ikke der mere. Det kommer ud til England, så det er helt tomt. Hvor jeg kan få et hus, der er ingen penge. Okay, så det var egentlig alt, vi havde for i dag. Ja. Har du noget, du gerne vil sige til folket, inden vi slutter? Ja, det er... Altså, jeg kan i hvert fald sige fra min side, at jeg er glad for, at I... Har tid. Ja. Jeg håber, I finder det morsomme. Jeg håber selvfølgelig, I vil hjælpe os med at give videoen et like. I hvert fald sprede ordet og se, om vi kan få andre folk ind på hyggen her og få andre folk til at grine. Jeg kan hygge jer og helse din mor og far. Super. Superb. Nej, på dansk hedder super. Det hedder bare super. Super. Man kan også godt sige superb. Kan I hygge jer?